den her branche er hård på den måde, at hvis ikke du har styr på det, så kommer det lige tilbage til dig fra kunderne, fordi så er de ikke tilfredse. De er ikke tilfredse med enten måden, det bliver håndteret på, eller med det produkt, de har fået. Gitte som leder er en rigtig, rigtig god leder. Hun har jo et energiniveau, som jeg tror ikke, jeg har set ret mange mennesker have. Det kan selvfølgelig også være en udfordring en gang imellem. Men hun har et super godt hjerte, og hun har meget optimisme, og hun tror på folk. Hun tror på det bedste i alle mennesker. Der er selvfølgelig to elementer. Der er det med familieforholdet, og så er der det med, at hun kommer i en pige, hvor det ikke er så almindeligt jobområde for piger. Der er jo nogle kulturbærer i sådan en virksomhed her. Og det er klart, med Kurts tilstedeværelse og flere andre, der også har været her i 10-15 år, jamen, så kan man også godt mærke den måde, man nu har arbejdet på, og den der ærekærhed, der også er omkring at værne omkring firmaet, og dets værdier. Det er jo meget en værdibaseret virksomhed. Det var ikke så gammel, for hun er sådan set født samtidig, som jeg startede firma. Jeg tror, vi alle sammen godt kan lide at være sammen med vores familie. Og det er også lidt sådan, det ender her, at man godt lide at være sammen. Hvordan skal jeg udtrykke det? Jeg har jo set det løbe rundt, fra hun var helt lille med blæ på, og så fra det var hendes far, Kurt Sørensen, der stod for ledelsen hernede, så var det, hun stille og roligt tager over. Vi startede hjemme i privaten på Porsborgvej her i Støvring. Og jeg startede selvfølgelig med at sidde om aftenen og om natten og lave produktprogram, for jeg skulle have et eller andet at sælge. Men det gik nu ikke så lang tid, så før jeg fik den første medarbejder ansat til at tage sig af administration, papir og så videre, ikke. Efter halvanden års tid, så sad vi 6 derhjemme i privaten sammen med de, så vi skulle være der sammen med de 4 børn, vi havde hjemme dengang. Og vi sidder der vel nok kun en 3-4 måneder, for Kurt Sørensen var god til at sælge hus. Og jeg tror også, det blev lidt trangt i køkkenet, når vi skulle op og holde frokost. Jeg husker, at jeg som barn var med ude til fremvisninger, og vi delte balloner ud til de andre børn, der kom. Vi fik eftermiddagskaffe, saftevand og kage nogle gange, og sådan, det husker jeg. Men ellers så er det ikke en familie, hvor vi talte meget arbejde. Byggeri, det er så også behæftet med en masse isenkram. Så det kommer også ret hurtigt i knib med at have det hjemme i baghaven. Så købte jeg så en industrigrund her på Hagensvej, hvor vi sidder nu. Dengang, at min far flyttede kontoret herud, der byggede han hallen. Og jeg kan så også huske nogle episoder, hvor jeg fik lov at tage veninder med herud efter skole. Der må jeg have været 8, 9, 10 år eller sådan noget, hvor vi kravlede rundt op ovenpå i alle byggematerialerne og lagde gemme ind under de der. Det var sgu meget fedt. Og så gik det jo slag i slag. Der var opgangstider og nedgangstider. Nogle år bygger vi få huse. 3, 4, 5, 6 stykker har vi nok været nede på. En enfamiliehus har altid været vores primære produkt, og det var også det produkt, jeg satsede på dengang. Dengang jeg startede, jeg var så optimistisk at bygge et prøvehus. Tog jeg et skrivebord derude, så sad jeg der om søndagen. Der var flere søndage, der aldrig kom i det eneste øje. Jeg har i hvert fald gennemlevet 3 perioder, hvor det stort set var umuligt at sælge enfamiliehus. Og der lavede vi jo så alle mulige andre ting også. I 9. klasse eller sådan noget, der havde jeg besluttet mig for, at jeg ville være journalist. Hun søgte ind på Journalisthøjskolen, men hun kom ikke ind i år. Så kom hun og spurgte, om ikke hun kunne få arbejde hos os. Hvis jeg ville, så kunne jeg jo forsøge at sælge et hus. Og hvis jeg solgte et hus, så ville jeg også få en provision. Og ret godt at tjene lidt ekstra penge, hvis jeg kunne det. Så jeg fik solgt et hus, inden jeg fik huen på, kan jeg huske. Det var egentlig ret vildt. Jeg tror faktisk, hun bliver sådan lidt bitter at snakke med alle de kunder, og så lykkes det faktisk en gang imellem at få solgt det hus. Der var jo vildt gang i den i parcelhusbranchen, der i 2004-5-6 stykker. Og jeg kan huske, at jeg solgte et år 36 huse og 3 udstillingshus. Og det er ret mange. Så der var run på, og jeg tror da, at det var en del af det. Ung kvinde, og så skulle jeg bevise, at jeg godt kunne det her.
så begyndte vi generationsskiftet der i 07. Og der, der kan jeg huske, at min far han kom og sagde, at hvis det var, at jeg havde lyst, så ville han gerne sælge 15% af virksomheden til mig, og så ville han beholde resten. Så det var konstellationen der i 2007. Og så, tænkte jeg over det, og så tænkte jeg, så gør jeg det bare det. Og så sagde jeg ja, og så lånte jeg penge i banken til de 15%. Husk, jeg overførte pengene til min far for de 15% aktier, der i 2008 fra en rejse i Australien. Husk, jeg gjorde det på homebanking. 1,8 et eller andet slash, så var de overført. Det var det største beløb, jeg havde prøvet at overføre på det tidspunkt. Så kom krisen jo der i efteråret 2008. Der var vi 160 mennesker ansat. Og så kom det lige mere årlige brag, ikke også? Lånt pengene i udenlandsk valuta og lånt ekstra penge til aktier og sådan noget. Jeg kan godt fortælle, at nyhedssektionen under Dansk Byggeri, som vi er medlem af, der faldt den samlede omsætning, den faldt 85% på 2 år. Og det er altså en udfordring for en virksomhed at få skruet ned for tingene igen så. Vi gik jo fra at være de der 150-60 mand, og så til at være, vi var nede og vente på 28 mand. Men i den proces der fra efteråret 2008, hvor det faldt så drastisk, og vi skulle afskede den ene mand efter den anden, der var det jo vildt presset, og vi var 8 byggeledere, vi var 28 mennesker her på kontoret, og vi skulle afskede den ene efter den anden. Altså, der er jo ikke noget som kriser, der får mennesker til at stå sammen. Og det var både kollegaerne og ledelsen imellem, men det var også mig og min far imellem. Så altså fokuset på at skulle lave turnaround, og så tror jeg også vores generelle måde altid at være sammen på, og fokus på nogle værdier, som ikke er økonomi, har gjort, at samarbejdet har været godt. Min far, han er super dygtig til at gå forrest. Til at tage fat og gå forrest og vise, hvordan man skal gøre. Og folk, de kigger på ham, og så gør de det samme. Han er virkelig god til at lave håndværk og sjak og få dem til at være effektive og få dem til at vide, hvordan de gør det rigtigt. Går du ud på en byggeplads, det er noget, jeg kender meget til. Tag 2 forskellige tømmerhold. Sæt dem til at lave 2 ens byggerier, så vil du se, den måde, de organiserer arbejde på, er garanteret forskellig. Og der kommer fint resultat ud af det alligevel. Det afhænger hele de 2 mennesker, hvordan de kan arbejde sammen. Og sådan mener jeg egentlig godt, man kan brede det ud til en forretning. Årsagen til, at vi valgte at så skære ind til benet og gøre det, vi er rigtig gode til, det er for at have en virksomhed, hvor værdier og DNA stemmer overens med det, vi egentlig er. Fordi hverken min far eller jeg ville være dygtige til at lede en virksomhed, der er rigtig, rigtig stor. Fordi at vi vil have det skidt med, ikke at have nerven med i det og have DNA'et med i det. Og vi er ikke den type ledere, der kan leve med, hvis at tingene ikke bliver gjort godt. Min far har jo gået ud og bygget det selv, altså med hans egne hænder, og vist håndværkerne, hvordan gør vi det her. Og det, vi bygger på, det er gennemtænkte løsninger, altså gode konstruktioner og altså kvalitetsbyggeri. Og i alt det her nye, den nye måde, vi gør det på, er vores 3D-visualiseringer og kommunikation og kunden i centrum osv., der har jeg hele tiden fokus på at huske på den gode kvalitet. Så hver gang jeg hiver nogle nye ressourcer ind og nogle nye kollegaer ind og nogle eksterne samarbejdspartnere, der har fokus på, at vi skal bevare den her kvalitet, fordi det er nerven i det hele. Når folk de kommer herind, så er de ikke i tvivl om, at de er velkomne, når de kommer herind i vores virksomhed, om det er leverandører, eller det er samarbejdspartnere, eller det er kunder, jamen så er det et åbent miljø, og der er åbne døre. Det tror jeg, at rigtig mange sætter pris på. Det er i hvert fald mange af vores kunder, der siger, at de føler også, ligesom om de kommer ind og besøger en familie. Og det værner vi meget om. Det er jo et eller andet sted et rigtig vigtigt element i menneskers liv. Og få et nyt hus og ramme omkring familien og gode vilkår for børnene osv. Vores mission er helt klart at levere Danmarks bedste boligoplevelse.
Og det skal vi blive ved med at gøre ud fra, at vi har de bedste rådgivere, vi har de bedste arkitekter, og vi har en proces, som er gennemarbejdet.